Ringsted Middelalderfest er i fuld gang. Masser af mennesker besøgte markedet i dag. Og det sluttede om eftermiddagen med et kæmpe brag af en historie. Flere tusind mennesker overværede slaget. Og det var en fantastisk oplevelse at se. Rigtig mange frivillige havde deltaget i dette arrangement. På de danske mænd. Og der var det, at krigslykken for alvor vendte. For ud af det blå, han kom de belgiske hjælpestyrker. De var friske, havde ikke været i kamp endnu, og var derfor stærke og motiverede. De holdt en fin formation, og nu for alvor var vendt. Og for at have drevet i dagene tilbage, var det nu dem, der blev presset, og de blev krigens bytte skulle høstes. Alt overplyndrer. Krigens bedste bytte. Der var ikke meget. Alridigt begyndet. Lad os alle sammen give de faldende og de overlevende krigere en hånd.